sgu ikke så meget for dig. Nej, det er der ikke. Det går nok. Nogle andre lægge ud. Shit! Ja! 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 Undskyld! Jeg fik counterattacket, der stod den knappen der. Nå, undskyld, bare tag videre. Hold da kæft af mit øre. Jeg undskylder for min lille udbrud. Hvad hedder Malte? Hedder du Traggy? Ja, det gør jeg. Super. Traggy? Taggy, eller hvad det hedder? Lækker, har du taget streamen op i Nomi? Det er smastatur, mand. Altså, du er helt fascineret af det der Nomi i dag, hva'? Jamen altså, han er vel bare ved at udforske sin seksualitet. Ej, men ikke, man er... Alt går op i Nomi. Thijs, op i Nomi. Ah. Ej, hvor er du hundhænger! Thijs, nu må du sgu da ikke sige! Kan du ikke huske det? Jo, Kaspar! Ja. Det var da også utroligt, at han fik lov til at overleve. Hold da op, At Iben ligesom ikke slog ham ihjel, eller Daniel. Hold da op. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det er to. Jeg fik ingen afrang til det fik, men det var ikke særlig mange. Hvor ligger det henne? Der var jo... Det bedste er, at der er dobbelt XP med det, så det går pænt stærkt. Ja, det eneste problem, ikke også? Det er, at jeg ikke har den expansion, der er required. For helvede, Det mener du ikke, Malte. Er der ikke premium? Nej, jeg skal ikke pisse ham i rig og olie. Det er jo 5'er. Det er pænt tøj, gider du? Hvad er der? Det er den kraftede, mand. Ungdommen nu til dags, mand. Det er fucking Roskilde trøje, mand. Hvordan er I ikke på Skype? Jo, ja. Det er det. Malte, han er da pænt. Ja, selvfølgelig er det. Altså, jeg har tøj på. Det er starten. Ja. Ja, jeg skulle også tage tøj på for at sidde her. Prøv at rejse dig, Thijs. Prøv at rejse dig. Nej. Det gider jeg ikke. Det er det. Det er mindst en uge, Mikkel ikke når du streamer. Jeg prøver ikke også. Det er grund til, at jeg skal godt, jeg har tøj på det, fordi jeg ikke må være længe nok op til at se den stream. Jeg har ikke lyst til at lave den stream, Malte. Jeg har virkelig ikke lyst til at lave den stream. Det står i kontrakten, mand. Jeg lægger lidt. Ja, det gør jeg. Hvad vil hun nu? Det var Maria, der snakkede om, at hun ville gerne se de nums. Jeg tror så, hun skal genoverveje. Sagde hun nej tak? Ja. Hun er simpelthen så ond. Det er altså ikke i orden, Maria, det der. Sådan et perfekt anatomisk udsyn. Yeah. Altså, hvis du gerne vil se den, Malte, så har jeg nok et par billeder et eller andet sted. Ja, jeg skulle ikke have se Mikkels røv, mand. Jeg har nok mulighed på et par billeder til studieturen der. Studieturen og en af festerne. Ja, kæft, jeg overfører til den fest, mand. Malte, du er så meget min bitch, du er. Må vi gerne få rigtig våben i det her? Ja. Mode? Okay. Ja, ikke fordi pistoler ikke er rigtig våben. Nej, det er ikke rigtigt. Det gør ikke rigtig ondt med pistol, vel? Nej, det er faktisk sådan, au! Skyder med pistol. Jamen, ved du hvad, Stig? Du kan da godt se min røv, men altså, jeg tror, der skræmmer flere væk, end der kommer. Og der så lige har snedet sig en klunk med på det ene billede. Det kan jo ske. Ja! Skudt! Horror stream. Horror stream. Og fordi når nogen bliver bange, så viser de røv. Det er ikke også min computer, ikke også? Den er bare lort til at køre bæret. Shit, mand. Jeg har det sådan. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan en, men det er et hamster. Det er en hamster og en notesblok. Det kunne det kraftede af med ikke? Det var det cool. Du er min bitch! Nej, Ja, så vil du nemlig være Thijs. Det kunne nemlig ikke være sjovt. Det er du helt ret i. Se den her, for den her trøje, som ser så fed ud. Jeg ved, hvis jeg fortalte dig, at du var fed, før du trøjen på. Dit udgående forbindelse er i øjeblikket ikke hurtigt nok til at understøtte gruppesamtaler med så mange deltagere. De andre deltagere kan muligvis ikke se din video. Okay. Ergo, jeg har en lorteforbindelse. Ja. Er det mig, der skal hoste, eller hvad? Nej, det er lige meget. Med vandpistol. Han skulle ikke hedde Stigs, men han skulle pølse-tv, mand.
Fanden er der med dig? Hallo! Hallo! Hallo? Hvem er det? Det er Hvem er det? Sådan. der var jeg lige ved. Malte-manden. Hej. A.K.A. Tissemanden. Eko. Nej. Jo, jeg fik Malte. Fuck. Ej, jeg blev skudt af Malte, mand. Yes, man. Kom så med det, mand. Malte-mand. A.K.A. Tissemanden. Prøv at, du kan ikke teamwork i ordentlige Battlefield. Kun hvis folk de har sådan nogle stødveste på. Ja! Så det rent faktisk ondt, når de Wow, 199. Og Mini Pedersen, jeg så dig ikke til camouflage-træning. Tak. tak altså, ja. Shit. Ha! Noget vent om, mand. Ha! Ha! Nå. Stykker der. Det er hans ubehageligheder, han har på sin computer. Det kan han ikke lide. Så siger han bare, det kortslår jeg. Det er fandme for klamt. Ja. Computeren bare siger, at det giver ikke være med til det der. Den crasher bare. Blue screen, så står fejlen bare ulækkert. Ja. Ikke være med til det. Og hvis fejlen sker igen, så burde du nok lade være med at gå på den hjemmeside. Gelé. Ja. For helvede, Stix. Gå nu i seng. Virker ikke! Jo, der kommer nogen lyd. Hvad skrev du i den samme der Brian? Jeg skal se ham. Lad være med at lave alle de huller. Nå ja! Det var også rigtigt! Det huller i osten, mand. Det er Brian-osten. Det glemmer jeg nogensinde, da du sagde det, mand. Jeg var flad af grin. Hvad fanden var det? Der er en potplante, der gør nogle huller. Jeg var flad af grin, Trud. Det var simpelthen en af de bedste jokes, du nogensinde har lavet. Kæft, det var sjovt, mand. Jeg håber, der kommer flere af dem til dagen. Må ikke? Bare være nok frem. Hvor kæft, hvor er der mange måger? Hvor er der mange måger? Hvor Det er vand! Kig ud over vandet. Der er jo måger ved vandet for helvede. Der er mange. Det er bare sådan en eller to, sådan, nej, flot grafik. Nej, det er bare sødt. 18, 19 stykker. Det er også meget mening. Not. Bitch. Not hot. Check på